Han siger ingenting i år. Om han vil ikke se det, det ved jeg ikke. Men han siger ingenting i år. Han har bare besluttet sig for, det er for besværligt. Men det skulle da bare hilse. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbær, som min kanal. Velkommen til. Det er i dag en fantastisk dag. Du kan lige komme til at stå herovre. Og så skal du nok ikke lige kigge så meget den vej. Du skal mere kigge over på mig. Det er mig, der er gæsten. Det er mig, der er stjernen. Kig nu på mig. Yes, det er mig. Det er mig, der er stjernen. Hej. Hej på dig. Hej på dig. Lige få noget mere. Lige få noget mere af mig. Se, masser af mig. Og så skal du lade være med at lave ballade. Ikke også? Vi har lagt mærke til, at du drejer, når det er unødvendigt. Du skal bare holde øjnene på mig. Bare hold fokus. Her. Kanon. Hvor skal vi starte ind? Jeg stod op til 10 minutter før 6 for at barbere mig. Og så tænker jeg smider mig lige hunden ud, så kan hun lige gå rundt ud i haven og hygge sig. Hun kommer så ind, og så har hun hverken gjort det ene eller andet. Så sender jeg hende afsted igen, og så holder jeg øje med hende. Så skider hun. Nå, så tænker jeg, det var sgu godt nok. Så render hun uden for et hjørne, så jeg ikke kan se hende. Så tænker jeg, okay. Så går jeg ud og barberer mig. Så kan jeg få tiden til at gå. I stedet for, at jeg står og holder øje med hende, og hun så er derude i 20 minutter, så bruger jeg al min tid jo. Og så tænker jeg så, nu hun skulle være derude længe nok. Så fiser jeg lige over til døren og kalder hende ind, og så kommer hun ind, og hun kommer med halen ned, kan jeg se. Kan jeg se ud af et vindue, ikke også? Jeg ser, hun kommer med halen ned. Hun ved godt, hun laver det eller andet, hun ikke må. Men det var sikkert hyggeligt. Så kommer hun op til trappen, og så ind ad døren, og så... Jeg har lige badet hende en gang i denne uge. Var det ikke mandag? Jeg tror, det var mandag, jeg badet hende denne uge. Nu kan jeg så købe med skolebørn, håbe på, at der ikke kommer noget, og så lige tage hjem og bade den bitte buff, fordi hele min entré, den stinker lige i øjeblikket. Det er akkurat det samme, som hun rullede sig sidst. Akkurat det samme. Så det er mellem 30. Så det var min dag, den kommer til at gå med. Bade min buff og køre skolebørn indtil videre i hvert fald, og så har jeg formentlig en lang tur kl. 12. Det tænker jeg i hvert fald. Det er den fra Stenil til Skibsted tilbage til Stenil. Klokken er 53. Vi ruller. Så det har ikke været en super, god morgenstart, men et eller andet sted, så er det mærkeligt, fordi jeg sad herude i vognen, da klokken var 20 minutter i. Fordi jeg gad ikke at være sammen med min hund der. Jeg havde jo ligesom ikke noget pænt, jeg kunne sige om hende, og jeg havde ikke tiden til at bade hende. Så nu må hun fandme vente til at komme hjem. Men jeg gider ikke være sammen med hende. Det gør jeg i hvert fald ikke. Hun stinker helt vildt forfærdeligt. Og det er ikke roser. Det er ikke forfærdelige roser, hun stinker af. Hun stinker af en eller anden afføring, der ikke er hendes egen. Og det gør hun bare. Det er fandme træls. Ej, det er sgu træls. Det er fandme ikke okay. Jeg har ikke bedt hende om det. Og når jeg ikke har bedt hende om det, så skal man ikke gøre det. Godmorgen til jer alle sammen. Jeg håber, I har fået sovet godt. Jeg har begyndt at se den der serie, der hedder Taxa. Nu har jeg begyndt at drømme om den. Det gik med stærkt. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Det er gammel tv-serie tilbage fra, var det 96 eller sådan noget. Jeg ved godt nok, det er 97, tror jeg faktisk, jeg så på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvor mange afsnit eller sæsoner der er af det. Men jeg synes faktisk, det var en rigtig fed serie. Jeg husker, at nogle af skuespillerne får at være meget mere pæne og meget lækre, end de egentlig er. Så det synes jeg også er lidt mystifystisk. Jeg husker hende der Lotte, som Taxa Mike, han kærester lidt med. Hende husker jeg for at være en hammer lækker sild. Og det er hun bare, ikke? Jeg var sådan helt, what the fuck. Det kan fandme ikke være rigtigt, mand. Jeg husker hende for at være meget mere lækker. Og så er der en afsnit, hvor hun sidder hjemme på sofaen, som om hun har... Altså hun er sygemeldt, eller bare går derhjemme, ikke? Så har man ikke make-up på, når man ikke skal ud og handle, eller sådan der. Og i det, ja, altså der må jeg så lige sige, der hun går nok ikke særlig køn der. Om det er noget, de har lagt på ekstra make-up for lige at virkelig understrege det, sådan så de har lagt modsat make-up på, eller om de bare har fjernet alt make-up, det ved jeg sgu ikke. Men det er bare mystisk at se. Det er meget mystisk at se på, fordi man plejer at se hende med så kraftige streger under øjnene og make-up'en lagt, og jeg synes bare, det er underligt. Så fra at se hende, altså, jeg ved, der er nogle kvinder, der er nogle hundkønsvæsener, de er faktisk skide smukke, når de ikke har krigsmaling på. Og det er de. Der er nogle kvinder, der virkelig kan gå med og uden, og så stadigvæk bare knaldhamrende lækre. Der vil jeg så sige, den kategori, den falder hun ikke ind under. Det gør hun sgu bare ikke. Og tak til Mike, jeg husker ham for at være meget mere lækker. Men hans øjne, altså de sidder enormt små, og de sidder meget tæt på hans faktisk rimelig store hoved. Men igen, det er jo ikke mig, der skulle date ham, så jeg kunne et eller andet sted være ligeglad. Men tak til Mike, altså... Jeg ved godt, det er personligt, men altså, jeg forsøger virkelig at sætte mig ind i, hvorfor var han så forbistret sex i de 90'erne. Og så snart du siger Taxa, så tænker folk, Taxa Mike. Og det gør de bare. Det er nærmest det første navn, der popper ind. Werner.
Lotte, nej, hvad var hun hedder? Hun hedder Christine, tror jeg, det er. Telefondamerne har man, der er jo navn på dem alle sammen. Nick for eksempel. Han laver lort ind, han laver ballade, han laver hele sin lort og ballade. Så det er simpelthen, ja, det er fantastisk. Det er en fed serie. Jeg er begyndt at se den igen. Ja, jeg så den også, dengang jeg var knægt. Men jeg husker den bare for at være helt anderledes, og folkene for at være meget kønnere og meget... Men om det... Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på, og hvorfor det er sådan, fordi at... Men tak så. Ja, det ser vi lige i øjeblikket. Og drømmer om åbenbart også, hvilket jeg synes er mystisk. Hvorfor skal man drømme om det, bare fordi man ser det i tv? Men okay, det er jo også lidt... Jeg vil ikke sige, at det er det, jeg arbejder med, fordi der er det ikke. Jeg kører folk, ja, det gør jeg, men overhovedet ikke i samme omfang som de mennesker, der er. Jeg ved sgu ikke lige, hvad vi skal putte det ind under. Men jeg synes, det er spændende. Jeg synes, det er mega fedt. Det er en fed serie. Det er en mega fed serie. Jeg kan godt lide den. Der kommer snart skolebarn på et andet tidspunkt, så vi snakkes lige ved senere. Så skal vi forhåbentlig over tanke, og så kommer der forhåbentlig ikke mere døj i den her... nu tænker jeg det der med, min hund den er rullet til afføring. Det synes jeg ikke super fedt. Det synes jeg faktisk er ret træls. Det gad jeg godt, den gad lade være med. Men tydeligvis ikke. Yes, yes, yes. Jeg tror faktisk, der har været nede på 8,4 her til morgen. 8,3. 8,3 er meget ganske kort. Og det er ikke noget jubel over, fordi den ligger på 8,9 lige i øjeblikket. Så det er jo ikke super fedt. Det vil vi egentlig gerne være foruden. Jeg har trykket en ny tur, og der er ikke kommet noget. Så jeg skal hjem. Nej, jeg skal først over tanke. Selvfølgelig skal vi over tanke, og så bagefter så skal jeg hjem, og så skal jeg vaske hund. Kæft, hvor er jeg træt af det. Jeg aner ikke. Jeg kan ikke se, hvad... Det lugter dårligt. Det lugter rådden. Det lugter klamt og skummelt. Men hvad fanden er det, der gør, at dyret har lyst til at rulle sig i det og tænke, oh my god, det dufter bare så godt. Jeg forstår det ikke. Det stinker. Fuldstændig klammer. Eller klammer. Jeg forstår det ikke. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at forstå det. Han siger ingenting i år. Om han vil ikke se det, det ved jeg ikke. Men han siger ingenting i år. Han har bare besluttet sig for, det er for besværligt. Men det skulle da bare hilse. Din sutter fuck. Det kan du for helvede at finde ud af. Løft poten. Løft en finger. Det er jo gør nogle små stinger. Mon stokken vil have dem tilbage. Gul. Fy. Køb en anden. Eller smid lort på. Og så er vi på 9,0. Fedt. Det var da lige det, vi har brug for, ikke? Jo. Jeg kører over tanker. Jeg har ikke så mange tanker at løfte med jer i dag. Synes også, jeg fik åbnet så rigeligt op her i morges. Og så var jeg bare mega irriteret på min hund. Så er jeg mega irriteret. Og brænderne, de er ved at viske. Alt i skoven er ved at viske. Jeg tror, vi går en mørk tid i møde. Mørk og dyster og dunkel. Og kælig. Med dunkel og kælig på. Ja. Sådan blev det. Det kan vi ligesom ikke rigtig lave om på. Det kan vi. Det kan være, I får lov til at stikke hovedet med ud i badet, mens jeg bad. Nej, det der... Nej, det kamera der, det kan ikke tåle vand, så det gør I ikke. Det får I ikke lov til. I må finde en anden, der laver. Vi ses over på tankstationen. Der er godt vejr. Jeg prøver lige at lave det samme skud i dag. Så håber det går bedre den her gang.
Sådan der. Klokken den er blevet 8:08, og jeg skal ud og hente den der tur der, der går fra Langpokker i Vold til Langpokker i Vold og tilbage igen til Langpokker i Vold eller sådan eller. Der var en herre, der spurgte ind til noget af det her musik, jeg spiller på min kanal. Og det er faktisk slet ikke noget, som du kan finde nogen steder. Fordi det er noget, jeg har bestilt igennem en DJ-producer. Altså, han hedder Ray Castro, og han har lavet musikken for mig. Og det var fordi, jeg sad og tænkte på at give vide. Der er en film, der hedder The Last Morcai. Det er en indianerfilm-agtig noget. Den er en mega fed film, og der er en melodi deri, der bliver brugt af DJ Chesto i den, der hedder The Last Universe. Og ja, den er så fed, den melodi. Og DJ Chesto har så i stedet for kaldt den The Last Morcai, eller hvad han nu hedder, den der indianer-dims der. Så har de så valgt at kalde den noget andet. Og det er The Last Universe. Det jeg gerne frem til her, det er, at melodien kommer over fra den film, og blev spillet og lavet til techno, og så tænkte jeg, kunne man lave den til et hiphop-baseret nummer-agtigt et eller andet. Og det kunne man faktisk godt. Tak at være Ray Castro, så kunne man godt. Det samme har jeg så også med et dance-nummer, der hedder... Jeg tror nok, det er Children, eller... jeg ved ikke lige, hvad det hedder, men jeg ved i hvert fald, det hedder Can't Get No Sleep, eller det er ikke det hedder, men det er i hvert fald det. Han synger der i, og det er en DJ-musiker, som har lavet det nummer I Can't Get No Sleep. Og det er ikke sikkert, at jeg gengiver den særlig godt, vel? Men jeg mener, at den hedder et eller andet med Children, eller sådan et eller andet, eller Child. Jeg er lidt i tvivl. Det er jeg faktisk lige lidt i tvivl om, hvad det egentlig er, den hedder, den sang, eller det nummer. Men jeg synes, den er så fed. Den er så fed, så det gør helt ondt. Og så fandt jeg en anden DJ, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men det er nogen, der sidder derhjemme på computeren og hakker lidt i brættet. Og der må jeg sige, altså den synes jeg eddermame også, den landte lige i skabet hos mig. Det var nemlig også en, hvor jeg spurgte, kan du lave den her til et hiphop-nummer? Og det kunne jeg godt. Så havde jeg lige pludselig de her to numre her, og det er sådan set de to numre, jeg bruger i langt de fleste af mine videoer over på den her kanal. Fordi jeg ved, at de er unikke og de er specielle, og det er ikke, du hører dem ikke andre steder. Og så kan man sige, at jeg har godt nok spillet den for mange gange. Jamen, jeg synes faktisk, de er fede, og jeg er mega stolt og glad for, at... Jeg er mega stolt af dem, fordi jeg selv har været med til at sætte mit præg på musikken. Jeg er mega glad for dem, fordi at folk har valgt at hjælpe mig med at få dem lavet. Og så vil jeg bare gerne anerkende dem, der har lavet den. Jeg mener, at den ene han stoppede med at lave musik, han boede over på. Var det Samsø eller sådan noget andet? Det tror jeg nok, det var, men jeg er ikke sikker. Det var bare lige det, jeg vil sige. Jeg mener, at han hed Hans, ham der spurgte ind til det. Men han spurgte i hvert fald, og jeg gav ham en lang forklaring, og det her det er så en anden form for forklaring af det. Og jeg kan så eventuelt lige, mens jeg sidder og snakker om det her, så kunne jeg da eventuelt lige lægge en af de numre der, som der netop bliver snakket om. Eller lægge begge numre dernede. Så I ved, hvad det er for noget musik, der bliver snakket om. Så under der, hvor jeg snakker om Children, eller... Hvad var det, han hed? Faithless. Ja, lige præcis. Han hed Faithless. Hold op, du spørger hver gang, du siger det. Han hedder Faith. Altså... Ingen tro på dansk. Og han hedder Faithless på engelsk. Og han var brite. Og han var mørk. Og han var noget så skinny. Og jeg tror nok, at han døde af kræft for 2-3 år siden. Faktisk rigtig, rigtig trist. Da vi startede op hjemme i garagen, eller hjemme på min matrikel, der hed den 8,3, og nu ligger vi allerede på 8,5. Men da jeg skulle ud på den her enormt lange tur, så tænker jeg, muligheden for, at det bliver bedre, den er der. Så jeg krydser fingre for en bedre brændstof. Yes. Jeg vil smutte, fordi jeg er lige rundt om hjørnet på der, hvor jeg skal være, så jeg vil lige koncentrere mig de sidste meter om og bare spare lidt brændstof. Smart. Vi ses senere. Så er den tur kørt. Jeg har været nede på 8,4, og jeg lå der delvis længe. Så ligesom om vi kom på den hjemturen i modvind. Så nu ligger den på 8,6. Det er ikke så godt. Det vil jeg gerne. Nej, det var ikke plan. Og det var det bare. Det var ikke planen. Nu sidder jeg og tænker lidt på, hvis folk gør et godt stykke arbejde, fortjener de så ikke rosen for det stykke arbejde?
Der var jeg, det er ikke fordi jeg som barn er blevet rost helt vildt hele vejen op igennem min opvækst. Men det er kommet til mig hen over mine ældre dage, hvor jeg ligesom har tænkt til mig selv. Det kunne sgu egentlig godt være, at den person der vil sætte pris på at få lidt ros. Og jeg ved at jeg selv sætter pris på ros, når det er, at det lander hos mig. Fordi at jeg har gjort noget rigtigt, gjort et godt stykke arbejde, gjort et eller andet, hvor man ligesom kan sige, at det der, det var, det, bup, er fedt, det var sgu lige en tommel op der, dog. For det synes jeg, Ole han fortjente, fordi han gjorde et godt stort stykke arbejde. Han sad det der talte og kom med tider på det og alt muligt. Lagde det ind i en besked og lined lortet op. Altså, det synes jeg sgu alligevel, der fortjente Ole lidt ros. Og det fik han, og så siger han tak for de fine ord. Og så sidder jeg sådan lidt og tænker for mig selv. Der er da ikke nok, altså... Jeg siger ikke, at han siger, at der er noget galt lige at rose. Det er ikke det, jeg siger. Og det har jeg aldrig sagt. Men jeg sad bare og tænkte på, at er det unormalt? Fordi der var en anden en over på en gammel en, hvor jeg smed en kommentar, hvor jeg siger, at det er et godt nummer. Så er der så en, der har været inde og lavet noget undersøgelse og noget arbejde og noget. Lagt nogle timer i undersøgelse på, om hvad det var for et stykke nummer. Hvor det nummer egentlig oprindeligt stammer fra. Og den slags. Og så skriver personen direkte til mig, den nummer, det kommer fra den og den person, og det er faktisk et oprindeligt svensk nummer, og det er fra den overgang, og det er fra bla bla bla. Så sidder jeg bare der og tænker, hold nu ned, mand. Det var jeg ikke klar over. Og det er jo et eller andet sted fedt nok, at folk gider gøre sådan et stykke arbejde. Så den her person her, der har siddet og gjort det stykke arbejde, vælger jeg så at rose. Og så siger personen, ej tak skal du, det var det nemlig sødt af dig at rose. Jamen, det er da sejt af dig at gøre sådan et stort stykke arbejde, tænker jeg så bare. Altså, det lyder som om folk ikke er vant til at få ros. Det er bare den konklusion, jeg kom frem til. Jeg kan godt lide at rose, og jeg kan godt lide at få ros. Det er bare sjældent, det sker, fordi jeg er sådan en kejl. Men det er fedt nok, det er cool, jeg kan leve med. Det er okay, jeg dør ikke. Jeg er på vej over til børnene over i Skørtebinge. Ja, der er jeg på vej over. Men min hund, den dufter delen flydende godt nu. Det kan jeg godt love dig for. Den trængte nemlig lige til en bag, og det fik den. Og det var den ikke særlig begejstret for. Men det er sjovt nok, når hun har været i bad, så er det lidt ligesom at putte nye batterier på den hund. Der. Buh, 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 buh. Så fiser hun frem og tilbage i huset. Og så sidder jeg bare og tænker... Måske skulle jeg ikke. Så holdt du, Brian. Selvfølgelig skal den i bad, der stinker helt vildt. Selvfølgelig skal den i bad. Det var maks en time, og så er den faldt til ro, og så sover den igen, og det er bare så, og så er der ro på at give myggeren makkeren der igen. Og ganske rigtigt, maks en time, så er hun kølt ned, eller så er hun varmt op og begynder så at køle af, eller hvad man nu siger, ikke? Vi ses senere, rå. Vi ses senere, rå. Jeg er bare lige nødt til at sige én ting, og det er simpelthen, at det her køretøj her, ikke også? Når vi kommer op omkring de der 8, og vinden er der, altså nej, ned omkring de her 8,4, og vinden den så er der, så skal der altså ikke ret meget til at vende den modsatte vej, så vi kommer op på 5. Det skal der ikke, og lige nu der ligger på 8,6. Så når man først kommer ned omkring de der 4 der, så skal man eddermame til at køre forsigtigt og helst gerne have medvind i ryggen og sådan noget. Altså, der blæser ikke ret meget i dag, og jeg har kørt meget med siden til vinden og sådan noget, men det er bare ikke nok til, at vinden den tænker, eller hvad vinden nu tænker. Jeg ved ikke lige, hvad en vind den tænker, men altså, vinden tænker nok et eller andet, hvis den overhovedet, hvem siger, den har en jernbrind? Det er selvfølgelig ikke, okay, vinden tænker ikke, vinden er der bare. Godt. Vi er trætte af vinden, og vinden er sur og træls, den er dum, og den blæser på os, og vi bliver kolde, og vi bliver fryser, og sådan noget, med mindre at der er smadhamrende varmt, som der faktisk er i dag. Så er det faktisk mega nice and nice, med sådan en, du ved, en brise i ny og næ. Yeah. Jeg vil bare lige sige det her til jer, fordi jeg synes et eller andet sted, at I skal vide, at jeg kæmper virkelig for at få den under 4 og ned på 8,3. Men det har jeg da egentlig svært ved. Altså, der skal jeg virkelig køre exceptionelt godt, pænt og lækkert og længe og langt. Og altså, det skal være flat, det skal være lige ud, det skal være med vinden i ryggen. Men sådan nogle vejstrækninger er vi jo ikke heldige at vælte os i hver eneste dag. Altså. Og den tur herover normalt, så plejer jeg at få den ned på omkring 8,4, 8,5.
Men der har været rigtig meget vindmodstand. Eller ikke rigtig meget. Der har bare været vindmodstand i dag nok til, at den synes, at den skal ligge på 8,6. Og det gør den lige nu. Den har været nede på 8,5 og op og ned og op og ned. Og lige nu der ligger den så rimelig stabil på 8,6. Så ved du det. Det er bare sådan en lille sideinfo. Okay. Yeah. Så har jeg fået afleveret alle mine skolebørn. Yeah. Der er sgu noget, jeg ikke forstår. Du har en skole, ikke? Og i den skole, der har du frikvarter, du har spisefrikvarter, du har spisepause, du har pause, ikke? Du er deroppe i 7 timer. Og i de her 7 timer, ikke? Jeg tænker, der har du fået en madpakke med, den skal du gerne nå at inhalere i den tid, du er der, ikke? Så forstår jeg kraftedeme ikke, at knejten skal sidde og spise, når jeg kommer efter ham. Eller han skal til at spise, når han kommer op for at vente på mig. Så skal jeg så vente på ham, fordi han ikke valgt at spise sin madpakke i den pause, han har haft. At det forstår jeg simpelthen ikke, at jeg skal bruge min tid på at vente sammen med 4 andre elever, der er klar, er sprunget ind i vognen, vi sidder bare og venter på ham. Sådan noget, der kan sådan æde din mad i de pauser, du har. Hvorfor skal det gå ud over andre og deres ventetid? Hvorfor skal andre folk vente på dig? Hvorfor er du så unik og så vigtig? Altså stort til mig, jeg skulle have en lussing for hver gang, for hver sekund, der gik, at du ikke var inde i min vogn. Bare en lus! Hvorfor? Fordi det var rart for mig. Jeg vil have det godt bagefter. Det er helt sikkert. Jeg vil have det usvigeligt godt bagefter, det kan jeg sige. For helvede vil jeg have det godt. Jeg vil have det så godt, du tror det er løgn. Hvad er der galt med dig, Flapøre? Sagde bare der, eller ingenting, mand. Din lort. Flapøre, han sad bare og kiggede på mig, og jeg blinkede. Der kom ikke nogen i den anden retning. Altså, Flapøre, han er kraftedeme for dum, mand. Er du dumbo, eller hvad fanden kalder du ham? Kraftig... Nej, men jeg er sur på den lortunge. Det kan godt være, han er skidesød. Det kan godt være, han er helt vildt dejlig og alt muligt andet. Gudjøm om lærerinderne så ikke begynder at forsvare ham. Jamen, han er jo bare et barn. Ja, og det er derfor, han går her for at lære at blive voksen. Han lærer her for mange andre læringsting, som vi har brug for ude i det normale danske samfund. Så derfor, så håber jeg også, at I kan lære barnet at spise på de rigtige tidspunkter. Jeg ved, hvis jeg ikke får noget at spise kl. 12, så ved jeg, at jeg bliver sur og grokken omkring kl. 14. Så hjælper det sgu ikke noget, at jeg har lige glemt at spise, så nu sætter jeg mig ind og spiser. Og så kan man så have de der gæster, du har til at sidde i køretøjet, til at vente på dig. Nej, fandme nej, så længe jeg har en kraft, det er væk sammen, mand. Ej, jeg bliver sgu irriteret. Hvad fanden skal det til for? Hvor det stinker. Lorte unger, mand. Jeg kan virkelig godt lide mit arbejde, når ting de kører, som de skal, og der ikke er nogen misforståelser, eller nogen, hvor de ligesom tænker, de er mere vigtige end os andre. 8,7 slutter vi på, bare lige tilfører der nogen, der er dieselinteresseret der, eller brændstofinteresseret der, eller et eller andet interesseret der. Jeg forstår simpelthen ikke, at børn de kan finde på det. Og slet ikke, at voksne går ind og forsvarer det. Hvad fanden har I så spisefrikvarteret til? Det er sgu ikke for at lege. Det er for at spise. Dengang det jeg var knægt, der sad man i spisefrikvarteret og spiste. Hvis man ikke gjorde det, så var man sulten, når man kom hjem, og det var bare ærgerligt for en selv. Der var sgu ikke noget med, at jeg spiste lige, når jeg havde lyst, og så gik det ud over andre eller noget som helst. Man kan sgu da godt have lidt respekt for omverdenen, altså... lort unger, mand! Jeg bliver sgu lidt sur og lidt irriteret, det gør jeg lige der. Der er Brian ret kortlundet, men igen... Jeg har nok ikke fået nok at spise, så derfor så er jeg nok også grokket nu på det her tidspunkt i døgnet. Jeg har sat mine skolebørn af. Men jeg kan ikke forstå, at jeg skal holde og vente på en. Vi er faktisk 5 mennesker. Og for hver minut, der går, så er det 5 minutter af andres folks liv, han bare spilder. Så hvis vi nu siger, at vi ventede i 5 minutter, som vi gjorde i går. Jeg tror, vi ventede 5 eller 6 minutter på ham i går. Så er det jo så 5, det er jo så 30 minutter, der bare lige gik der af andre folks liv, som han har spildt. Jamen, I var der jo kun 5 minutter i alt. Ja, det er rigtigt nok, men det er 5 minutter af mit liv. Det er 5 minutter af en andens liv. Det er 5 minutter, det er 10 minutter. Det er 5 minutter af en tredjes liv. Det er 15 minutter. Altså, nej. Jeg er nok bare forkert på, en. Jeg skal jo bare... Jeg kan slet ikke forstå, at pædagogerne deroppe, de så beskytter ham. Eller forsvarer ham. Det kan jeg ikke forstå. Hvorfor gør de det? De burde sige, ved du hvad, Brian, det tager vi sgu lige hånd om i morgen i stedet for. Og stå der og sige, men det er også synd, han er jo kun barn. Ja, hvis det er et barn, jeg er fandme også et barn. Jeg er stor barn, jeg er stor voksen barn. Men jeg skærer mig sgu da ikke på den måde at begynde at spise og bruge det som undskyldning. Kom i gang, få knægten til at spise i spisefrikvarteret. Og ellers så tvangsindlægger ham bare. Han skal kraftigt ikke sidde og spise mit køretøj, og han skal gudjømme ikke sidde og spise, når jeg venter på ham. Han har 7 timer op på skolen. De 5 minutter, jeg er der efter ham, der skal han kraftedeme ikke bruge tiden på at spise. Det kan jeg godt sige dig.
Følg mig ikke i. Vi kunne have været afsted 3 minutter før, hvis han gad at nå sig sammen. Og i går, der sad jeg bare og ventede på ham. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det her er den danske brumbasse. Tak. Hold den flyvende. Moin.